Hello. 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 Hej, Shark Gaming. René Christensen her. Det her, det er min video til jeres military konkurrencen. Det er måske ikke helt som I havde tænkt jer. Men altså, jeg tænkte, alle de laver de her moderne militære videoer. Og jeg tænkte, jeg går sgu en anden vej. Jeg vil have noget hjælp til at klare de her YouTubere. Altså, vi har en stor YouTuber, Rups, der er Loxcast, så er der Whiteboy, 7th Street, og så har vi den formidable, nu forsvandt det, Swifty, det var det han hed. Og det var ligesom sådan, jeg har lige været ved at, jeg har dræbt Hitler, og jeg har dræbt den ondskabsfulde abe, Bing Jing. Og så har jeg sgu brug for den her computer til at klare de andre, fordi altså, prøv. Man vinder ikke over gamer med at morse. Gør man det? Nej, tror jeg ikke. Så ja, det her det er min konkurrencevideo. Det er mit værelse. Det skal nok blive et lækkert sted, det kommer til at stå. Det skal jeg nok love jer. Jeg tænkte bare, det skal være anderledes. Meget anderledes. Så yes. Vi ses. Lige en sidste ting. Mig og en kammerat har startet en YouTube-kanal, der hedder Peace Out Gaming. Der kan komme til at stå det her. Og ja, computeren den vil egentlig gøre, at vi vil kunne smadre vores konkurrenter med totalt. Altså, that piece of crap can't own some noobs. It can't. So, yeah. Hjælp en YouTuber ned. Please.